Jeg synes, det er fuldstændig vidunderligt at være på Grønnegårdsteatret. Hvad enten jeg sidder hernede eller står deroppe, så er det noget, jeg skal opleve hvert år. Her midt i København spiller Grønnegårdsteatret under åben himmel. Det er et åndehul, hvor teatre og sommeren smelter sammen til forhåbentlig skønne aftener. Vi er så tæt på publikum. Folk, der sidder og spiser, folk, der hygger sig, os, der render rundt i fuldstændig sindssyge korsetter, men har ligesom det der afmaskerede hej, inden at vi går på scenen. Det der med at se teater udendørs, det er lidt mindre højtideligt. Jeg er ikke så god til at se film på Netflix og sådan noget derhjemme. Sådan noget her er lidt federe. Jeg har jo heldigvis nogle søde og initiativtagende bedsteforældre, som godt kan lide at skabe nogle gode minder for sine børnebørn. Her i haven giver vi et nyt liv til de klassiske tekster. Så de taler både til de garvede teatergængere og til dem, som måske skal opleve dem for første gang. Mange af de tekster, man spiller, er kreeret til det rum, hvor der ikke er lys, og hvor man kan se publikum. Og de går først op, når man faktisk gør det, at henvendelsen bliver reel. En rigtig dejlig måde at være sammen med familie på. Og vi vil gerne gøre det til en tradition. Ja. Vi kommer helt sikkert tilbage til Grønnegårdsteatret.